Hej og velkommen til Silence News Extreme. Det er mig, Mr. Tuber og Samson 9797. ja, vi vil spille Command & Conquer General Zero Hour. Vi har tænkt os at gøre det sådan lidt mere anderledes. Vi har tænkt os at spille en mere sen, mig mod Samson, se hvem der kan vinde, hvor vi bare har penge, som vi kan spille med. Ja. Og se hvem der er bedst, og det er infantry mod infantry, så det er faktisk ligeværdigt, kan vi faktisk sige. Bortset fra, at jeg er rød, haha! Ja, jeg er blå mod rød, haha. Og blå vinder altid. Nej, jeg er kommunist. Jeg tror på, at de røde vinder. Okay. We have big Lad os se, hvor dårlig du er. Ja, sjovt. Nej. Det er ikke noget map, vi sætter derovre. Det er sådan lidt... Det er bare på når vi har spillet sådan lidt under mod andre og sådan noget. Building the Chinese Empire. Let's build. David, skal du dø nu? Skal du dø, David? Hvis du rusher mig, så bliver jeg fucking sur, kan jeg godt fortælle dig. Hvorfor? Bare fordi... Nå, men David ikke angribes. Det er lidt fail at rush, synes jeg. Det er skide sjovt, ja. Det er en nem måde at vinde på. Ja, det er en fail måde at vinde på. Of course. Chinese Empire. Jeg har tænkt mig at angribe med en supply truck. We have big Held og lykke med det. Let's build. Det er det eneste, der duer til at angribe med. Looks promising. Nå nej. Nu må man køre folk ned, det er rigtigt. Ja, ja. China has Nå, been nej. generous. Det er Building det, jeg the tænker at gøre. Jeg Chinese tænker at køre din mænd ned sammen med anden. That's a Nej, hvor du good ondt. choice is complete. Hvad er det mine mænd gjort med dig? China building the Chinese Empire. Nå, det er så også rigtigt. China Og will så er grow vandet, large. så er de ikke på den rigtige side af vandet Kina. Så. Det er den rigtige side af Kina. Nice location. Nå nej. Der findes kun en rigtig øl, og det er Tuborg, ligesom der findes en rigtig side af Kina, og det er min side. Okay. Er der kun én måde at komme igennem? Okay. Ja, og så kan du flyve ind over siderne jo. Nå, det er rigtigt. Jeg vil sige til dig, at jeg har Gallingons over det hele, så hvis du prøver at komme ind, så... Nice Ja. location. Nu lukker jeg. Din mor lugter. Som I kan høre, er vi de bedste venner nogensinde. We have big Jeps. plans. Man kan ikke blive bedre venner altså. Nej. Construction built to Lige før vi krammer To hinanden. sekunder. 2 sekunder, jeg kommer tilbage om 2 sekunder. Looks Nej, det gør promising. det ikke, David. Fuck dig, jeg hader dig. Build orders complete, sir. Så er jeg tilbage. Jeg skal bare lige kaste min mor væk på mit værelse. China has been generous. Selvfølgelig. Det skal man jo sige. Jeg er også sikker på, at det var sådan en billig liv, der var fundet. That's a good choice. Nå nej. For China. Jeg har ikke fundet din mor, vel? Og hun er ikke billig på nogen måde. Very good plan. Nej, hun er dyr. Ja. Du ved det jo godt selv, jeg har selv prøvet. Jeg testede hende i går. Ej, okay. Ja. Nå jo. Nå jo. Minigunner reporting for duty. We will live in prosperity. Looks promising. Minigunner reporting for duty. China's rocket soldier. Man kan ikke blive bedre venner end vi er. Nej. Det er menneskeumuligt. China. Crawler ready for assault. China will grow larger. Minigunner Eller reporting for duty. Ja, ja. Big plans. Troop crawler ready. Next location. Construction. Men hvad is hedder complete. We will live hvis in vi får prosperity. nok subscribers, så åbner mig og Samson en Minecraft server, har vi tænkt os. Yes. Very Og good vi har også tænkt os at plan, lave let's play på General. sådan noget via det. Minigunner reporting for Hvis det duty. bliver så rigtigt, og prøver at tjene penge på at vandet og lave videoer. Så har vi simpelthen også holdt giveaways, hvis det skulle Let's være. Give gratis sprog til steder og sådan Construction noget. is complete. Det er noget, men Minigunner reporting for duty. vi skal lige så populære That's som not vi a good opskast. spot. Try Nå another. nej. Det tror jeg aldrig, vi bliver. Crawler ready for It's assault. real nice when it's done. Fejl. Nej, jeg hader mig selv en 30 Construction piskslag. built to spec. Det er bare klamt. We will live in Minigunner prosperity. reporting We for have duty. big Misforstod det, eller hvad? plans. Hvordan kan man lige Nice slå det? location. Det ved jeg ikke. Du kan misforstå alt, David. Xbox misforstod det. Kom i gang. Big top. Tank hunter here. Construction is complete. Okay, det er ikke så svært. Nej. Construction is complete. Construction is complete. Troop crawler ready for assault. We will live in prosperity. Åh, Minigunner David. reporting for duty. David.
That's not a good spot. Try another. Du er min bedste ven ever. Ja. Nå nej. Her er det en så. Let's build. Minigunner reporting for duty. It will look real nice when it's done. Nå, hvad siger du så, hvis jeg angriber nu? Hvad synes du, hvis jeg angriber dig nu? Jeg synes det ikke vil være fair. Minigunner reporting for duty. Nå. Så vil det bare være ærligt for dig. Troop crawler ready for assault. Fordi jeg tænker at angribe dig nu. Sikker på det? Yes, jeg er 100. Minigunner reporting for duty. Hvordan så siger jeg, at jeg har en lille base inde på din base? Inde på min base. Okay, det... Åh nej! Åh nej! Han vil voldtage mig. Nej, jeg gør lige det forsvar, du har. Reporting for duty. Fedt Jeg kan jo godt lide den her flyver, jeg har, ikke? Assault troop crawler here. Altså, hører du det her? Det er vel ikke en nuke. Har du hørt trykket? Minigunner reporting for duty. Har du hørt det herfra? Drive-by boys. What? Hvordan kunne jeg komme med et skud? Ready for assault. Only use hacks. Jeg bruger kun hacks nu. Okay. Det kan jeg også gøre. Minigunner reporting for duty. Assault troop crawler here. Looks Så går like vi i a gang. good place to stop. China's Air Force. Tactical fighter reporting. Men nej, Armored umuligt efter mig. Så kommer hacks. Død. Okay, de var på fløjen, det er ikke færdigt. Defend China's Air Force. Objective sighted. Troop crawler signing in. David. Er I gode til at bygge baser? We Ja, will David. live in prosperity. Ah, sjov. Choice. Can't hide. Og brændte de op? Undskyld. Ha, ved du hvad der er på vej mod din lufthavn nu? Nu er farligt noget. Ja. Anywhere else? Our base is being attacked. Oh snap. Strapped in and ready. Nå, blev det skudt ned? Ja, det kan godt være. Troop crawler ready for assault. Jeg skal se, hvad der kommer på vej til dig nu, David. Nej, tak. Jeg vil gerne være fri. Jamen, jeg viser det gerne. Okay, det er jeg glad for, du vil. Mhm. Our power is low. Ej, hvorfor mister jeg hele tiden strøm? Fordi du er grim derfor. We have plenty of seats. Nej, det er ikke fordi, jeg er grim. Det er bare fordi, jeg glemmer, at jeg tror. Everyone okay back there? Så er jeg Du angriber mig deroppe igen, gør du ikke? Hvad tror du selv? We have big Yeah. Unit plans. lost. Fuck dig. Du må ikke Troop angribe crawler mig. ready for assault. Hvad siger du? Du må ikke angribe mig. Hvad er så det her, jeg kommer med nu? Troop Og de mænd er crawler gået større signing i in. bok. Unit lost. We defend China's airspace. Next up, the front. Strapped in and ready. We defend China's airspace. Unit lost. Hey. Armored transport. La la la. Fuck dig, mand. Let's Fuck dig selv, mand. Ej, jeg vil ikke have de her. And ready. Jeg vil have noget, som du godt kan lide, Jacob. Lost. Fuck dig, mand. We will Jamen, jeg live bliver in super, meget, meget, prosperity. meget super. Det er jeg ked af. A very Det lyder sådan good for dig. plan, General. Jeg er virkelig ondt af dig. We Seriøst, jeg er have ondt af dig. big plans. Ja, du smadrer min minibase. Let's start an inferno. Jeg føler mig åndbær ved handlen. Crawler ready for assault. Hvordan fanden røg ham der ikke ned efter at have taget 2 missiler? Derfor. MiG in flight. Assault troop crawler here. Det ved jeg aldrig, David. Det kaldes hack. Nå, det er der god til. Det er den bedste. Construction built Yes. Jeg er med i Anonymous. Let's start. Nå nej. Hvad vil der ske, hvis jeg sendte helvedes masse raketsoldater efter dig? Det lyder sådan for dig, ikke hva'? generous. Jamen, jeg vil gøre sådan The her. final word. Bum, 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 bum. Kan du gætte, hvad det er? Tactical fighter reporting. Ready for a drive-by, boys? Kan du gætte, hvad det her er? China's Air Force. Tracking target. Assault troop crawler. Unit lost. Var det nu, David? Godt noget. Tactical fighter. Men har du regnet det her ud? Let's pay them a bit.
4. Omkring 4 Congratulations. jets, for at han får ødelægge din lufthavn. We defend China's airspace. Eller så når vi de her letter. Det vil være dejligt. Det gjorde de så ikke. Bare ikke sige det til dem. Our power is low. Hvorfor mister jeg hele tiden strøm, mand? We will live in Så meget strøm prosperity. bruger jeg altså heller ikke. Meget godt lige. For omkring et par minutter siden, der begyndte jeg at tænke på, at jeg skal snart have en atommissil. Og så har jeg bare glemt det. Og så når du får den op, så kan jeg bare, fuck, den skulle jeg have haft. Ja, det vil nok være smart, David. Det tror jeg, ja. Construction built to spec. Og har jeg med tilbage. We are the Red Guard. Right away. Så tror jeg, vi er nødt som vandnaber. Understood. Unit lost. Yes, sir. Behold, the bringer of light. Så er bare nogle flammekaster sådan i hus. Nej, lad den være. Crawler ready for assault. They're attacking our base! Ready for assault. Lad den være, David. Drop den plan. Den stinker. Blackney bomb upgrade is complete. The bringer of Lad light. den være. Lad den være. Crawler ready for assault. Haha. They could use some company. You want to unload Hvad them? helt præcis ville der ske, hvis det gjorde noget ved din atombombe? Warning. A nuclear missile silo has been detected. Okay. Boom. I built for China. Crawler ready for assault. That's a Jeg vil good smadre dig, for choice. jeg er ved at opbygge en kæmpe her. Unit lost. Fuck dig. Congratulations, General. Nå, der skete You lidt have noget, been vel? promoted. Nej, det kunne jeg slet ikke regne. Det kunne jeg slet ikke forstå, vel? Let's build. It will look real nice when it's Crawler done. ready for assault. China has been Og jeg generous. vil lige hvad sige, jeg tror, jeg har taget alle pengene, der var der. Men det har jeg så ikke. Nice location. It's going, say, boom, baby, boom. We have plenty of Ikke lige hack. Boom. everything ready here. Maintain a smooth ride. Adjusting gas valve. Kom bare ud, din lille dumme ting. Our base is being attacked. Ja. Post them down. Nej! Nå, det er ikke fair. Ignition. Sugerøv. Set them ablazing. Så brænder vi lorten ud her. Ja, jeg brænder også lige lort ned, ikke? Det gør vel ikke noget? Release the flames. Jo, det gør det faktisk. Set them ablazing. Okay. Unit lost. Nu er sgu ikke noget tilbage der. Bullshit. Det er også din skyld, David. Ja, din mors skyld. Nej, det er din skyld. Altså det, jeg skal bygge en til nuclear missile, eller hvad, når jeg er i gang. Det må du da gerne. Plan, Så skal jeg have General. noget mere strøm for. Let's build. It will look real nice when it's done. Minigunner reporting for duty. Ready for a drive-by, boys? What's next? Ready for assault. When do I get Ready started? for assault. That's a good start. David, jeg synes du er sådan meget indklemt i din base, ikke noget? China's Air Force